Man bliver så glad i låget. Det er et fantastisk sted. Glad motion. Sjov. Rart. Fællesskab. Glæde. Tryghed i vand. Hyggeligt. Og kan lave alt det sjove. Der er udfordringer og masser af sjov. Det bedste for vores svømmeklub er, at man kan have det sjovt sammen. Når jeg kommer i vandet, så bliver jeg simpelthen i så godt humør. Jeg har haft det sjovt, jeg har fået snakket med nogle dejlige mennesker, og vi har hygget os. Det er fedt at gå til svømning, når man svømmer. Man føler sig bare lidt fri, når man gør det, og det kan jeg godt lide. Det er alle mulige fede ting, jeg laver, og man kan svømme så meget med vilde. Det er en klub, som rummer i alle aldre, giver os nogle oplevelser sammen, som giver et tættere bånd mellem min datter og jeg, og det er jo fantastisk. Den tid kommer jo ikke igen. I og med, at jeg er en kronisk smertepatient, at jeg kommer ned og får glæden ved at kan bevæge mig rundt på lige fod med andre, så det giver mig et frirum og en kæmpe fornøjelse og glæde. Det bedste ved vores svømmeklub er, at du kan gøre så mange forskellige sjove ting.